Aarhus Rundt. Så er der præsent Aarhus Festival i Ridehuset. Vi talte med Thorsten Rusendal. Præsent Aarhus Festival i festugen er noget, som har været i 5 år, bliver det med i år. Og er musik for unge voksne mellem nok typisk 16 og 35 år. Rytmisk musik, som spænder fra elektronisk musik. Er der meget af house, techno og forskellige former for undergrundsgenre inden for det elektroniske spektrum. Og så har vi rock, upcoming rock, altid med en lokal label og arrangør, som tager byens navne og blander dem på en dag. Byens nye navne og talenter. Så har vi 90'er fest med en gammel klenodet Dr. Alvan, den svenske tandlæge, som kommer også. Og vi har et gensyn med Big Stock, som jo herrede Danmark for et par år tilbage og banede vejen for hele reggae-genrens revival og alt muligt forskelligt blandet. Tidligere år har vi præsenteret blandt andet Bliv Glad og Trindemøller flere gange. Volbeat har vi været med til at breake også tilbage fra 2006, og Veto og Dyné og alle mulige forskellige har vi haft igennem. Men vi er sådan primært et, kan man sige, crossover mellem klub med mange DJ's og elektroniske ting, men også deciderede koncerter. Der er arrangementer her stort set hver dag i hele festugen. Vi har lukket søndag, men ellers så kører vi sådan set hver dag herinde. Hvis man vil se det komplette program, hvor vi starter torsdag den 27. med nogle store dubstep-artister, Screamer Benga fra England, og slutter med også et engelsk klubkoncept, der hedder Ministry of Sound, og så alt derimellem, så er det at gå ind på 3xW, og så present Aarhus med dobbelt A i Aarhus i etord.com. Og så kan man gå ind og se, hvad der sker de enkelte dage, og se, hvornår tingene starter, og priser og forsalg og så videre. Vi glæder os til at se jer herinde, og vores første arrangement bliver så torsdag den 27. med Scream og Benga og MC Crazy D, plus hele det danske Uhøje Crew fra København, som fyrer op under det ondeste bas i Ridehuset.